Her flyver jeg for mine cashpoints. Cashpoints anvendes som penge til din næste rejse med Norwegian. Og med Norwegian-kortet kan du optjene cashpoints på det, du køber. I Danmark og i udlandet. Få endnu flere cashpoints på flybilletter hos Norwegian. Samt endnu flere optjeningsmuligheder hos Norwegian Reward. Vær cashpoint smart og tilføj dit kort til automatiske betalinger som Netflix og Spotify. I appen får du overblik over alle korttransaktioner og optjente cashpoints. Naturligvis er der inkluderet mange fordele i Norwegian-kortet. Ansøg om kortet på banknorwegian.dk.